Så vil vi supplere vores shiatsu-inspirerede stolemassage. Vi vil prøve at tage nogle greb for ben og for fødderne. Så har vi nogle tryk af quadriceps, af det lige hoved, rectus femoris. Og det samme kan vi gøre med vastus lateralis og vastus medialis. Så kan vi tage inderlår og yderlår. Vi tager benet ud, så kan man tage baglåget på den her måde. Man kan vælge at tage biceps femoris. Man kan vælge at tage semitendinosus og semimembranosus. Og den lige linje imellem de tre muskler. Så kan man fortsætte ned ad væggen. Man kan rotere læggen. Og man kan trykke ind på indersiden og ydersiden af læggen og skubbe gastrocnemius væk fra tibia. Så kan vi tage skinnebensmusklerne. TPS antager, extensor digitorum longus og extensor hallucis longus. Så laver vi noget petrissage af akillessenen med vores håndrod. Og så tager vi strækkesenerne med nogle tryk, tæernes strækkesener. Og jeg laver sådan et dobbelt tryk på senerne. Og der er fem baner, der er fem tæer. Og tager man bøjesenerne. Så kan man både, skal vi sige, ekstendere tæerne, og man kan bøje tæerne, man kan rotere tåen, og man kan hive ind. Stræk, bøj, rotere, hiv. Så kan man lave supination, og man kan lave pronation, og man kan lave dorsal plantarflexion, og man kan hive lidt i ankelledet.